Kan du godt huske det? Vores bryllupsrejse. Jeg kan ikke huske det regnet. Hvad er det, som skaber et minne? Det er den her kvinden, jeg vil, at du skal gestalte. Hvorfor laver du det her? For din skyld. Vi kan sagtens slutte tidligt, hvis hun får det dårligt. Hvorfor fanden skal hun få det dårligt? Juliane, hun kan ikke huske, hvor det var. Så vi skal hjælpe. Vi skal fremstille det præcis, som det var. Vi har øvet længere på det her, end vi har øvet på nogen af dine andre stykker. Men det her, vi har gang i noget stort, Jolly. Er du okay? Jo. For helvete. Sluta jobba, gå ut och leta. Och få lite fart på. Så vad är det som skapar ett minne?